Realmalerne Martin A. Olesen og partner er en del af lokalsamfundet i Vanløse, da begge indehaver Martin og Kasper bor og lever her. Realmalerne er en landsdækkende forening med mere end 100 selvstændige statsautoriserede ejendomsmalere i Danmark. Ejendomsmalere, der hver især har et indgående lokalkendskab. Vi har eksisteret i mere end 8 år og er absolut markedsledende i vores primære område. Vi ser vores kunder i øjnene, også uden for åbningstiden, og gør ikke tingene sværere end de er. Vi gør alt for at leve op til vores slogan, handler med omtanke. Realmalerne er et naturligt alternativ til de landsdækkende finanskoncerners malerbutikker. Det er vi blandt andet, fordi vi er uafhængige, vi yder kunderådgivning uden skjulte dagsordner, vi er nødt til at gøre os umage, for vi har ikke en rig onkel, og så er vi ansvarlige indehavere i et lige partnerskab. Vi glæder os til at høre fra dig, hvad enten du er køber eller sælger.